Det første spørgsmål er, hvad skal der til for at lave sin egen virksomhed for succes, hvis der er nogen hjemme? Altså først og fremmest, så skal der jo opstå en idé jo. Og så skal man nok overveje at søge noget hjælp. Og jeg gik blandt andet til Østfyns Erhvervsråd, hvor jeg fik lidt råd og vejledning. Men ellers så er det jo en idé, og så skal man fuldføre den til dørs og sætte mål hele tiden. Okay. Ja, hvor mange penge har du brugt på at finansiere det sted her i Forsøg? Så frisøren her, og så jeg har overtaget et andet sted, og så har jeg jo flyttet jo, så jeg har faktisk betalt noget 2 gange, fordi jeg så har flyttet lokaler. Men sammenlagt, der er jeg vel lige omkring 200.000, har jeg brugt sådan ved begge steder. Og det har du bare fået ved at spare op, eller? Ja, altså jeg tog et lån i banken, fordi det er sådan, der var salongen var til salg, og så slog jeg til, og der måtte jeg tage et lån i banken, for der havde jeg ikke pengene, for jeg vidste, altså 14 dage før jeg vidste, at jeg skulle have en forretning. Ja, hvordan gik du fra idé til virksomhed? Jamen jeg var faktisk elev inde i Odense, og så jeg annoncen i avisen, men jeg har hele tiden vidst, at jeg gerne vil være selvstændig. Jeg har været soldat før, så det der med at være selvstændig, det vidste jeg, det skulle jeg være. Okay. Har du nogen idé om, hvad er der til for at få succes? Sådan, skal der være familie, der hjælper dig med det? Er der en annonce i avisen eller sådan noget? Altså, hvis du skal have succes, så skal du have en idé, som andre ikke har. Og det er super vigtigt at have familie og venner, der bakker dig op. Det er noget af, altså det er jo selvfølgelig, det er altid svært at starte op, så derfor at have venner og familie, der støtter dig op. Men ellers så have succesen, man skal være målrettet hele tiden, når man må ikke læne sig tilbage. Fordi så dør det hen stille og roligt. Okay. Havde du noget svært ved at starte med op? Ja, altså det svære for mig, det var, at jeg var elev til at starte med. Så jeg var jo på skole jo, for jeg skulle uddannes jo. Så jeg var jo væk. Til at starte med, der var jeg jo væk 5 uger ad gangen, det var jeg 3 gange. Så derfor var det lidt besværligt. Men der er mere, end man lige regner med, når man starter. Ja, det er heller ikke noget sådan økonomi-videnagtigt. Nej, overhovedet ikke. Altså, man lærer jo lidt på skolen, men det er blandt andet også det, hvor jeg forsøgte at hjælpe Østfyns Erhvervsråd. Altså, jeg fik jo en masse materiale, som jeg skulle lave, og som gav mig indblik i de forskellige ting. Så derfor så fik jeg en lille smule viden om det, men slet ikke nok. Hvor meget arbejder du nu? Med det samme med det, der står på døren? Nej, så det, der står på døren, det er jo det, jeg er her jo, men så har jeg jo alt andet ved siden af, hvor jeg laver min Facebook og laver lidt papir. Jeg laver en lille smule papirarbejde, men min revisor laver det meste, fordi jeg har valgt at betale mig fra at få hjælp til det boglige, så jeg kan lægge min fokus hernede. For lige snart den time, jeg sidder med papir, der tjener jeg ikke nogen penge. Ja, hvor meget tjener du sådan til dig selv? Altså jeg tjener ikke ret meget. Er det grund, at du er ansat, du skal? Nej, altså hvis der er en sløj måned, der er jo meget, altså inden for frisørverdenen, der er jo meget, der er en god måned, og der er en dårlig måned. Og jeg kan sagtens have en måned her, hvor jeg ikke tjener nogen penge. Hvor det hele går til faste udgifter og til løn til personale og sådan noget der, fordi der er stille. Men når der så er rigtig travlt, så tjener jeg jo så lidt mere, end jeg vil gøre normalt. Har du tænkt dig på det mere, end til at blive lidt ældre? Altså jeg går ikke på pension som frisør. Fordi det er det simpelthen for hårdt til. Men altså jeg beholder den i et stykke tid, men jeg ved, jeg går ikke på pension som frisør. Har du mange kunder? Et antal? Hvis der ved noget om det? Det ved jeg sgu ikke. Altså et antal, det kan jeg ikke sige. Altså jeg har jo rigtig mange, der kommer igen. Og jeg har rigtig mange, der kommer en gang imellem. Altså mit kundekartotek, for eksempel. Altså der er også nogen, som ikke er her.
Men i mit kundekartotek, der har jeg 2.500 stående. Okay. Og det er nogen, der bare har været her for en gang, eller? Ja, altså nogle af dem kommer igen og igen, og nogle har været her en gang. Så det er meget forskelligt. Har du klippet nogen, de kendte sådan noget? I Danmark for eksempel? Ja. Altså da jeg stod i lægen i Odense, der havde jeg en del af OB's spillere, fodboldspillere. Og jeg har også nogle kendte her, men dem vil jeg ikke lige nævne. Det er ikke noget. Nej. Hvad er den normale aldersgruppe? Er I sådan unge, eller børn, eller er det voksne? Det er meget forskelligt. Altså som jeg også kan se, og som altså til børn, fordi jeg vil gerne have de små børn hernede. Jeg har en herreblik inde i rummet inde, hvor jeg sådan smider kun mænd ind, men over 18 år. Så den her salon her, det er, hvor alle kan komme. Altså, jeg har lige barberet en pensionist, og når I er gået hjem, der kommer et barn på 4 år, der skal klippes. Så det er hele familien, at jeg prøver at have hernede. Ja, er der noget køn, der kommer flere af? Hvad for noget? Er der noget køn, der kommer flere af? Altså, der er helt klart begyndt at komme flere mænd, efter at jeg har åbnet op for gammeldags barbering. Og det var det, du snakkede om med succesen. Altså, find noget, de andre ikke har. Jeg er selv mand. Jeg synes, det er mega maskulin at barbere mænd. Jamen, det så vi også ud, hvor det stod det skilt. Ja, så der er helt klart kommet flere mænd inden for det seneste år. Hvis du har nogle børn, skal de så arve den her butik, eller? Jeg har ikke nogen børn, men hvis man snakker arve, altså hvis de brænder for det, så kunne det selvfølgelig være en mulighed, men ellers så vil jeg prøve at tage dem fra det. Okay. Ja, det er så ikke et familieforetagende, kan jeg så sige. Kommer der nogen fra din familie, og du har klippet her? Ja. Altså mine forældre og søskende, og jeg har lidt kusiner og sådan noget der, men der er faktisk ikke, altså hvis man kigger ud over mine onkler og kusinerne, så har jeg faktisk ikke ret meget, der kommer. Jeg har lige en enkelt faster og hendes børn, der kommer, men ellers ikke. Ja. Priserne på klipning, ja. Er det mindre end alle de andre selv, eller er det bare den samme? Altså hvis man tager dem her i centrum, og hvis man slår alle sammen og regner gennemsnitligt ud, så tror jeg ligger lige under. Hvorfor lige Nyborg, når der er så mange forsøg i forvejen? Det er fordi, jeg er født og opvokset her. Men kunne jeg gå tilbage, så ville jeg nok have valgt en lidt større by. Men primært fordi jeg selv er herfra. Jamen, det var det, vi havde. Ja. Tak for interviewet. Ja, selv tak.